dit renoveringsprojekt. Og det er så renoveringsprojekt her den kommende tid på Lyttet ApS. Fuld gang derovre. Lille Casa. Og her er gruppen, som skal udføre opgaven. Sponsoreret af Fo International, Trælast og Byggecenter og Rockwool holder varmen. Ser godt ud, drenge. Det er smukt. Det ser frisk ud. Det er lækkert at se. Halløjsa. Der er en i front. Så fik du også filme, mens du var forrest. Ja. Øj, og han er stukket. Det er sindssygt angreb, det der.